Danmark, handling, taler højere nord. Ingen kunne se, hvad der ville ske, og alt hvad vi har gjort, betyder ikke spor nu. Ingen ord kan nå, umuligt at forstå, den værste skyld er den, du ikke kan skyde på. Ikke nok med at kunne sidde på den strand. Jeg har venner, som jeg ved blev ramt. Vi bor så meget tid på at bekæmpe hinanden. Og sig mig, hvad vil der ikke ske, hvis vi glemte hinanden nu? Og der er børn, der mangler i mor nu. Tænk at tingene kan se så sort ud. Ufatteligt, uden det ekstreme. Verden vender, når du mindst venter det. Det er det ansvar, gange før, man siger sig selv hvorfor. Hvad der kunne ske, når vi lever nu og her. Der er en konsekvens af alle ting vi gør. Men meningen er svær at finde lige her. Så homie, hør den tid, hvor man må bryde ramme. Flyde sammen, når tingene de bryder sammen. Kære ven, jeg ved at du fornemmer det. Skæbnen tager, når hvad end vi gør, hvad end gør til eller fra. Når det rammer, ramler det her, for de minder os om, så små. Selv. Vi beder for hver en sjæl. Om det med panden i gulv eller med hovedet på held. Og man kan kun tage ved lære, hvis man tager affære, min ven. Situationen er ekstrem, men intentionen er ren. Så kom nu. Det er det ansvar. Sidste gang, der sker noget, du ikke kan kontrollere. Noget, du ikke kan styre. Hvad vil du gøre?